For nylig fik Moesgaard Museum helt ud af det blå en fuldstændig usædvanlig henvendelse. Det kom fra Vikingskibsmuseet ved Oslo. De stod og skulle bygge et nyt museum og spurgte, om Moesgaard ved den lejlighed ville kunne opbevare og vise en af deres verdensberømte vikingebåde. Det drejede sig om en af bådene fra det sensationelle Gokstad-fund. Vi havde ret kort betænkningstid, og vi kendte ikke præmisserne, men vi blev nødt til at sige ja. Det skulle dog hurtigt vise sig, at det var en enormt kompliceret proces, og noget nær umulig opgave at få en hel vikingebåd ind på Moesgaard Museum. Først skulle båden i den specialbyggede transportkasse igennem vores havstilling. På det tidspunkt der huser den neandertalere og mammutter. Så kom den ud i vores store foyer, forbi butik og vores billetsal. Her har vi afmonteret nogle kæmpe glaspartier og nogle metalgitre for at kunne få båden ned i vores store udstillingsrum. Herfra blev båden firet ned af en specialbygget rampe, mange meter over vores middelalderudstilling. Da den nåede frem til plateauet i vikingetiden, så overtog to specielle kraner med to vugger, båden og kassen. Og lige så stille bukserede den på glas i vikingetiden. Først derefter kunne specialister begynde at pakke båden ud. Og nu står den her så. Og vi er lige ved at være færdige med at få installeret de sidste genstande i udstillingen, og båden skal lige støvsuges en enkelt gang. Men det er simpelthen fantastisk. Det er som om vikingetiden lige har banket på, og så står man her bare.